Så er vi ved at være her. Så bliver stenen ud af skoven. Så jeg bor allerede klar. Vildt nok, at det der stadig står der efter stormen. Så er vi i fuld gang med at lave morgenmadsbord med masser af pålæg. Hvad sker der? Der bliver gået ombord, og jeg er i fuld gang med at lave kaffe. Går vi ind og ser, hvor mange der er. Det er lige vigtigt at have sponsorerne med her. Vi kan umiddelbart se, at vi mangler nogle old boys registreringer, så old boys registrering. I har 7 minutter til jer, der skal spille old boys, så begge kan være op og registrere. Hvad er gang i nu? Så er klokken 9:45, og jeg regner med, at holdene starter op her klokken 10. Nu kan vi lige gå ind og kigge igen. Folk er så småt ved at varme op, tror jeg. Sige det i stillhed før stormen. Der er ro. Og kan vi lige rigtig... Jeg tabte jeg lige. Han kommer også. Eller er her. Og ryge til derovre. Ja, jeg tabte jeg sgu. Så har jeg fundet en af vores topspillere. Ja. I dart. Ja. Ja, du er en af de professionelle her. Ja. I Hasle, ikke? Du er på Old Boys hold, ikke? Jo. Den der 50 plus. Jo. Ej, vi laver fint, ikke? Ja. Ja. Det er Kian. Ja. Og Kian og mig, vi skal lave en reklame på et tidspunkt for din fars fiskebil. Ja. Ja. Og så dreng. Det havde jeg faktisk aftalt med din far i dag, at vi skal lave en reklame. Og så spurgte jeg ham, om jeg måtte kidnappe dig og låne dig til at være med. Så har du lyst til det? Ja. Så gør vi det på her en af dagene, tænker jeg. Ja. Godt, godt, Kian. Nu vil vi gå ind og se noget dart. Ja. Nå, så er de startet på holdene. Vi ser her. Og vores allesammen Sonny, vi holder med i dag. Hasle jo. Der er meget stille lige nu, fordi der er koncentration. Jeg tænker, at vi lige går over og filmer Sonny lidt. Tjøde! Ja, det synes jeg. Nå, det gør jeg, Sonny. Sonny boy. Det er Sonny, der faktisk står for det meste her. Og har... Ja, så er det helt lortet sammen her. Han er en gulddreng, må man sige. Guldmand. Han kan sgu finde ud af det pis der. Nå, vi tager lige og skal servere mad i fiskedannet. Til det næste hold kommer. Og, ja, så må jeg og Flemming lige køre på her. Og så sælge en masse mad. Så står vi i fiskedannet og skal til at lange ud over disken her. Vi så snakker folk. Kunden der, ham der spiller Old Boys jo, det er Kian. Kian Malert hedder du det? Ja, det var godt. Det var godt, husker. Næste kunde, det er Flemse. Nej. Det er ham der Flemse fra Julegade. Han skal til at arbejde. Men nu venter vi bare på folk. Så vi må se, hvad der sker. Flemsefar, han er lige kommet med den vildeste idé her. Reklamationen på Kian. Åben for salg af mad. Så er du klar til at gå ind, Kian? Gå ind igennem hele hallen og så sige, se her. Du er altså god, skat, du er. Så hopper du bare ind igennem tallen og går bare rundt. Det er mega sejt, det der, Kian. Nej, men min makker er jeg. Nå, så er der gang i fiskedælen. Bare godt med gud. Og vi har fået de rigtige til at stå derinde. Tingene bliver kastet ud. Sådan her. Det kører skide godt.
nu skal I høre. Nu skal I høre. Kian, min lille arbejdskammerat, han har sin kammerat med. Han hed, jeg kan ikke huske, hvad han hedder, men han er faktisk en rigtig sød dreng. Hvad var det, du hed? Evan. Evan? Vi har Evan med her. Kian, du er altid med, jo mand. Du er altid med. Og så længe de voksne, de spiller dart og går og øver sig, så har vi børnene, der går og øver her. På noget badminton. Hvem vinder? Hvem vinder i badminton? Hvem vinder i badminton? Mig. Ja, selvfølgelig. Evan, han vinder. Nej. Nej, siger Kian. Nej, de er mega dygtige begge to. Hvad hedder det? Jeg elsker de to drenge. Og Kian, han er simpelthen så tæt på mit hjerte. Kian, han er en dreng med ADHD. Og jeg er en pige med ADHD. Så jeg ved ikke, alle de små børn med ADHD, dem slår jeg bare til mig lige med det samme. Og jeg elsker de børn. Kan I se det femte, der står der? Skal jeg lige kille ham lidt i røven? Jeg har lige kildet dig lidt i røven. Nej, du har ikke, for så jeg kunne mærke det. Nej, jeg kunne stå på lang afstand, så kunne jeg stå sådan med fingeren op i den mås. Ja, på lang afstand. Ja, på lang afstand. Det er også sindssygt, at de kaster anderledes end det, jeg gør. Ja, men du skal også lade kaste over. Vil I lige se, hvad... Ja, det vigtigste er, at du rammer skive. Vi tømmer borde konstant, vi ordner toilet konstant, vi tømmer skraldespand konstant, vi har været ude og lave mad, vi ordner strøm konstant, når strømmen går, og strømmen har gået to gange. Det ved jeg ikke, min primære opgave, det er strømmen. Og Flemmingsefar, han er så god, så de gange, hvor strømmen har gået det to gange, der har Flemming været ude og tænder strømmen. Det er, ja, det er min hovedopgave, det er strømmen. Ja. Og jeg har mødt de mest fantastiske fyre. De spiller i hold fra byer, og de er kommet overfra. Altså. Jeg har mødt det mest fantastiske hold, og de er fra Frederiksværk. Jeg skal lige høre, om de vil med på min YouTube. To sekunder. Jeg har mødt den sindssygeste klub herovre. Selvfølgelig holder jeg altid med Hasle. Men jeg har mødt den sindssygeste klub, der hedder Frederiksværk-klubben. Jeg vender kameraet. Og Jarlen, han har vundet de mest... Du har vundet puljerne. Vundet puljerne, så prøv at se nogle awesome trøjer, de fucking har, mand. Med lyn og helt lortet, mand. Hvor mange er I med? 8. 8 mennesker med. Og du er den eneste, der har vundet puljer? Nej, jeg tror, der er mulighed for en til. Så du er sikret på det venstre, ikke? Jamen, jeg sagde så på stor opbakning for kollegaer. Ja, så må jeg betale mig for det. De er mega awesome. De er mega awesome. Det er den... Jeg har også mødt uden Odense-klubben. Odense-klubben er mere stille og rolig. Dem har jeg ikke hørt så meget fra. Men Frederiksværk-klubben, hvor jeg altid giver den bare maks gas, mand. Maks gas. Så hæng på, mand. Nu har vi haft Frederiksværk. Nu tager vi Odense. Odense-klubben. Hvor mange er I på YouTube? Hvor mange er I på Odense-klubben? Eller i Odense-klubben? Hvor mange vi er i Odense-klubben? Ja. Altså, vi er 6 år over, men vi er mange. Vi er 6 år over. Ja, men vi er 6 år over. Du skal ikke filme mig. Jeg kan ikke lide det. Tak. Hvor mange er I uden i klubben? Altså herover? Ja, herover. 6 stykker. Jeg har lige interviewet Frederiksværk-klubben. Og de er sådan rimelig langt fremme i puljerne og alt muligt. Hvordan går det med jer? Vi er videre i puljerne. Altså, vi er videre i hvert fald. Ja, vi er videre. Knock out! Det bliver jeg ved. Hvad hedder det? I er videre? Ja. Det gik ikke så godt i starten, har jo. Nej, i starten gik jeg så godt. Tak for starten. Jo, men jeg har lige vundet det sidste rent. Vi holder med Odense! Vi holder med Odense! Men altså, jeg
Ja, det er derfor, I vinder for helvede. Det tror jeg også. Brilleklasken. Brilleklask. Nå, men det går godt for jer. Ja. Og hvornår bliver det spændende næste gang? Lige om lidt. Lige om lidt. Og I er 6 mennesker herovre. Og I hygger jer, og ja. I har det godt, og I har fået alt, I skal have. Ja. Og I ved godt, at madvognen den er åben, ikke? Jo. Perfekt. Hvis I hygger jer, så hygger jeg mig. Det er godt. Og I råber højt, hvis I mangler noget. Det skal vi nok. Kan jeg gå af? Tak. Og det er fordi, jeg har været her siden kl. 7:30. God eftermiddag. Ja. Ej, jeg regner med, at I bliver her om aftenen også. Det har jeg aften, ikke? Nej, du hedder Nick. Ja. Det er plan. Vi holder med Odense. Vi holder både med Odense, og vi holder med Frederiksværk. Og det er storartet, det her. Vi skal lige høre noget fuldstændig sindssygt. Jeg er helt magt. Er det noget, så? Nå. Der. Dem, der så skulle have stået i... Jeg tilhører altså lige sagt, hvad jeg snakker med. Dem, der skulle have stået i madvognen, de var der så også i 10 minutter. Men de smutte igen. Så vi har måttet ringe efter vores kære søn Lukas. Flemses ældste søn på 20. Verdens mest dejligste dreng. Og han er lige så meget Flemses søn, som han er min søn. Ham der, han er... Så gerne, så det går her. Ham der, han er... Ham elsker jeg til skyerne. Men han er simpelthen kommet og står oppe i fiskedænden for at hjælpe os. Så han er kommet fra fucking Østermarie til Herslev for at overtage fiskevognen med mad og sådan noget. Prøv at høre. At han gør det for mig og hans far. Ham der, han er... Jeg elsker den dreng der. Jeg lukker jo den her til Klaus, så har vi startet på 2 baner jo. Lukas, der var i vognen. Prøv her, det er jo for sindssygt det her. At vi har måttet ringe efter vores børn. Fordi at... Sønnes... Det er ham der, Oldboysen der. Nej, han vil ikke være filmet, så jeg må ikke filme ham. Du skal lige lade være med det der vimseri. Nej, jeg må ikke filme. Jeg filmer YouTube, så jeg må ikke filme dig. Hvad? Lige præcis. Hvad hedder det? Men vi har fået vores søn til at komme og hjælpe os. Nå. Nu er... Jeg tror faktisk, det er TV2 Bornholm, der er kommet. Jeg går. Jeg har drukket så meget sodavand, så jeg er ved at... Te og sodavand, ikke? Fordi jeg er frivillig, så du må ikke drikke alkohol, jo. Men te og sodavand... Det var lige min smag, jo. Men TV2 Bornholm er kommet. Så jeg tænker lidt, at vi laver det omvendt i dag. Så vi filmer TV2 Bornholm. Skal vi ikke gøre det? Hvem er det, der snakker på TV2? Hvad siger du? Hvem er det, der snakker for TV2 Bornholm? TV2 Bornholm, ikke? Er journalisten? Ja, det var jo klar. Hvem er det? Er det Christian? Det er Kofod. Er det Kofod? Ja. Er det Kofod? Det betaler om, at forskerne 10.000 for, hun skal følge mig. Kofod? Jeg gider ikke altid være lange indslag fra TV2 Bornholm, for det kan I selv se. Men jeg vil hellere styre alle de andre her i forhold til det der, for det kan I se på TV2 Bornholm. Så alt det andet her, det styrer jeg, det styrer jeg. Hvad hedder det? Alt det andet styrer jeg her.
og det styrer jeg i samarbejde med Sonny. Sonny er der. Det styrer jeg i samarbejde med Sonny. Så hvis Kofod, han styrer TV2 Bornholm, så styrer jeg YouTube her. Med de rette. Så værsgo. De er sgu for vilde her i Hasle. Det der er med Hasle, det er for det første, vi har øverbanen herude på den anden side. På den anden side, så har vi de mere hardcore professionelle. De er jo sindssygt for at høre af mig. Jeg har jo spillet meget dart i Tostrup, men sgu overhovedet ikke i nærheden af det, de spiller i dag. Min mand Flemming, han skal starte til dart i Hasle. Han skal starte til dart i Hasle. Der gik Bukke. Han skal starte til dart i Hasle. Men han har jo problemer med skuldrene jo. Men det Sonja har fortalt ham, og Sonjas svigerfar Kim har fortalt ham, det er, at når du står med armen, så står du med armen indad. Så skal du skyde. Du skyder direkte med armen. Ikke noget med at bruge armen. Overhovedet. Jeg glæder mig til at se, hvad faktisk sker. Så Flemming, han har meldt sig til dart, turneringerne. Bare til dart i almindelighed i Hasle. Jeg går til banko. Flemming, han går til dart. Så kører de TV2. Og ved I hvad? Hvad rager det også? For vi har flere serier her. Så vi kører hele lortet her jo. Vi har lige været i gang med Knockout, hedder det åbenbart. Og jeg har Jarlen fra Frederiksværk. Frederiksværk, er det er den, vi holder med. 3-0. 3-0. Jarlen har lige været oppe at spille. Og hvad har du spillet? Jeg har spillet en Knockout mod Flemming Opel på DK26, og jeg vandt 3-0. Og hvor er han fra? Fra DK26 i Hvidovre. Det er Hvidovre? Ja. Fuck, Hvidovre? Nej, Hvidovre er faktisk en faktisk, god klub. Uden pisse, ikke? Jeg har faktisk en søster og en masse jæser og nevøer i Hvidovre. Så jeg elsker Hvidovre. Vi håber på, at det fortsætter. Så fuck dem. Vi håber. God kamp. Ja, jeg skal lige huske på. Min store søster Mianne, hun bor jo i Hvidovre, og hun har sine børn i Hvidovre også. Så jeg skal lige huske på, at mandatmæssigt, så holder vi ikke med Hvidovre, så holder vi med Frederiksværk. Ej, selvfølgelig holder vi med Hasle, ikke? Men Frederiksværk som nummer 2 klub. De klarer det fucking godt, og det gør de sgu. Det gør de fandme. Kom, vi op og ser her. Se, det er ham der old boys igen, ikke? Du må ikke... Hun ved godt, det ikke er fisk. Ja, prøv at høre, han er så fint, jeg kan ikke med ham. Så siger han, er du frøk eller frugt? Så siger jeg frugt. Så kan jeg ikke tage det. Det er da også lige her. Ja. Se, min store søn, han står deroppe. Er det din store søn? Det er Flemmings søn. Nå, for søn. Det kan jeg sige. Jo, du var der sgu også. Det er helt væk jo den dag jo. Så... Jeg har lige fundet ud af, at Aakirke By, der er åbenbart tre hold her på Bornholm. Der er noget, der hedder Aakirke By, der er noget, der hedder Østermarie, og så er der Østermarie, Aakirke By og Hasle selvfølgelig. Ikke? Men de tre klubber er rykket sammen og skal spille mod jer. Så hele flokken er sammen, fordi at bornholmerne faktisk er med i... Jeg ved ikke om det. Jeg vil ikke engang sige det finalen, fordi det ved jeg ikke om det er. Jeg kan ikke udtale mig om det. Er det finalen, de spiller? Okay, de er med i finalen, så nu kan jeg godt udtale mig. Det er finalen, og hvem er det, der er op mod hinanden? Steffen. Steffen, jamen, okay, By. Må du lige sætte den rigtige? Okay, By. Altså Bornholm, og hvem? Ja. Mod hvem? Jeg ved det ikke. Nå. Det er derfor, det hedder stilheden før stormen. Der er meget stille her.
Jeg tror bare, jeg rykker væk, fordi ja. Hvad hedder det? Det er åbenbart Bornholm, og jeg ved ikke, hvad for et hold på Bornholm, der kører den. Men det er Bornholm mod et eller andet hold, og det er finalen. Så folk er meget stille. Og hvad siger du, Kian? Hvad kan du? Oh my god, han er sindssygt ham der. Kian? Det er fordi, der er finale. Skal vi bruge en basketball? Ja, det er ikke en basketball. Det er fuldstændig meget. Jeg tror, det er lidt. Okay. Okay. Så er vi gået og danse. Du må ikke få et bold herinde, der er finale. Nej, jeg tager den også fra ham. Okay. Det her, det er så Carsten, og det er Carsten fra Frederiksværkklubben. Han er, hvor langt har I nået i puljen? Fjerde runde. Fjerde runde, og hvad betyder det? Er I så med i finalen, eller hvad? Kvartfinalen. Kvartfinalen. Det vil sige, et eller andet sted, så vinder de i hvert fald en eller anden lille præmie. En krølle bølle slikpind eller et eller andet. Det er også en gevinst, jo. I for helvede, Philip, du. Har I styr på bækken heroppe? Ja, de har ikke styr på en skid. Ikke en skid. Men det fik I, da du kom, ikke? Ja. Gjorde I det? Jeg har været frivillig, jeg ved ikke, hvor lang tid. Man får se. Jeg har lige knaldet en dør i hovedet på mig selv. Jeg har knækket min tand. Jeg har slået min hånd. Jeg har slået min kind. Oh. Jeg skal til tandlægen i morgen. Jeg har lavet min tand. Så jeg lukker af for i dag, og jeg ligner bare sådan en monster. Mm. Det var sådan en monster, men jeg har smadret hele min tand, så jeg skal afsted til tandlægen. Så kan I have en god aften. Nu er klokken, jeg tror klokken er 8 om aftenen. Jeg har været på hospitalet med min tand, og jeg har fået en fraktur her under kæben. Jeg har fået en fraktur på min hånd, jeg har været scanning med hovedet. Ej, se det så helt. Jeg ligner bare sådan en kanin, der spiser halv salat. Den bliver lavet på mandag af min tandlæge. Fuldstændig. Jeg har ikke lyst til at rende rundt her med en halv tand, for det ser fuldstændig åndssvagt ud. Men fuck det. Det er bare en tand, og jeg har ikke ondt. Jeg har en fraktur på kæben. Fraktur på hånden. Det er næsten værre end den fucking tand der. Men der var pisse hyggeligt. Folk er på vej hjem nu. Jeg er lige kommet tilbage, fordi det eneste, jeg koncentrerede mig om, det var, at jeg skulle tilbage i arbejde. Der er fundet vinder og tabere og sådan noget, mens jeg ikke har været her. Men vi kommer igen i morgen og skal være frivillige og starter forfra med morgenmad og helt lort. Og Misha og H bare så søde og henter os på hospitalet. Ej, hvor ser jeg ud, mand. Nå, den bliver lavet på mandag. Fuck det, det er bare en tand. Vi ses.